Der fik vi kommandoen klar. Så er starten gået til anden løb. V5-spillets indledende afdeling. Legoland-løb, 4-årsløb. Med en god start i inderbanen for et Chip. Bakkes ned til ryggen gør 2 Tarpan Ulholm. Vi har fået samtlige 5 heste glat afsted. Tredjepladsen er 6 Ready Eddie. Derefter sidder ved inderbanen også 4 Tycoon Conway Hall. Slutterfeltet gør 5 Tequila D. Men Morten Friis kører spidsen med nummer 1 Chip. Den har i ryggen Preben Kjærsgaard sammen med 2 Tarpan Ulholm. Så er der et lille bitte spring ned til nummer 6 Ready Eddie, der forsøger at lukke hullet op i dens ryg. Stenhjul med 4 Tycoon Conway Hall, og så er det René Kjær 5 Tequila D, der slutter. Det er linjeløb, som perler på en snor ned forbi publikum. Hvad gør Stenhjul? Hvad gør man med stor favoritten 4 Tycoon Conway Hall? Han går først ud i anden spor og angriber nu. Så kommer 4 Tycoon Conway Hall i et rush, og der er det så spørgsmål, hvad Morten Friis han gør. Han tager lidt imod med nummer 1 Chip for op udvendigt nummer 4 Tycoon Conway Hall. Og så blev der altså et anderledes temposkærpning midt i løbet. Chip tager imod 4 Tycoon Conway Hall, indvendigt 2 Tarpan Ulholm. De første 1000 meter efter 1.16,4. 16 fart de første 1000 meter på et Chip, og der skal man huske på, at 4 Tycoon Conway Hall altså har haft 20 meters tillæg. I ryggen på denne har vi nummer 6 Ready Eddie, indvendigt 2 Tarpan Ulholm, slutter feltet fortsat 5 Tequila D. Men de går ned ad skovsiden sidste gang med rigtig tryk i løbet. Stenhjul sidder og orienterer sig lidt med 4 Tycoon Conway Hall. Morten Friis fortsætter fordel af inderbanen ind mod det sidste sving med i føring nummer 1 Chip førende 4 Tycoon Conway Hall, indvendigt 2 Tarpan Ulholm, udvendigt 6 Ready Eddie, der har fået en dejlig rejse, men så galopperer den, som det skal til at være sjov. Så er det i stedet nummer 5 Tequila D, der kommer op i den stilling. Har vi en favorit i fare igennem sidste sving med et Chip i føring. 4 Tycoon Conway Hall, nu kommer 5 Tequila D. Jeg kunne godt forestille mig, at favoritten er i fare, ser det ud til. Indvendigt et Chip, der ser ud til at måske kan, så Tycoon Conway Hall har ikke givet sig endnu. 5 Tequila D, den kommer ud i sporene. Chip indvendigt, Tycoon Conway Hall, 5 Tequila D. 3 heste kæmper om det op mod mål. Er det Tycoon Conway Hall, der alligevel gør det på klassen? Det er fremragende! Jeg skal love for, at den viser, hvilken hest den er, Tycoon Conway Hall. Jeg synes, at den så ud til at være i fare nede i sidste sving, og så bed den altså simpelthen tænderne sammen og gjorde det op mod målstregen. Der trak den lige det, den skulle, og vinder jo faktisk med en længdespenge, og bliver, ja, jeg ved ikke, om man kan sige en let vinder, for der var der selvfølgelig kamp om det, men det skal jeg love for, det var en rigtig flot sæsondebut. Hvem tager anden og tredje pladsen? Lad os se, om vi kan se det på de her billeder. Indvendigt Chip, udvendigt 5 Tequila D. Men det er Tycoon Conway Hall, der redder og frelser mange favoritspillere. Tequila D tager andenpladsen, og så er der stenhård kamp om tredje plads. Sikke en sæsondebut.